Hej, jeg ser mig og Mikkel filmer på samme tid, så okay, I kan se det fra to forskellige vinkler. I en server, der hedder MC Evercraft. Jeg skal nok lægge, server IP'en ned i chatten. Og bare så jeg ved det er ikke min server. Bare så jeg ved det, det er min server. Nej, der er ej, Mikkel. Det ville jeg ønske, det var. Det kan godt være, men det er ikke din server. Nej, regn. Det er tæt på. Min computer kan ikke lide regn. Det sætter du lige på de laveste indstillinger. Done. No sound. Video. 10. Sådan. Hallo Mikkel. Hallo. Sådan. Så nu lægger min ikke, fordi jeg satte den på lidt laveste indstillinger næsten. Her vil jeg ind. Jeg har sat det på indstillinger. Nej, jeg gider ikke donere. Ej, de sætter skilte overalt med det der donere. Dør jeg jo, Mikkel. Hvorfor dør du? Jeg brændte op i lava. Er jeg ikke dygtig? Nej. Nu har jeg mistet min stentools. Nu går vi ud for spawn, ikke? Jeg er ude for spawn. Hvordan kommer du det? Jeg går lige ud for spawn. Du er ikke ude af spawn. Mikkel, jeg er lige her. Det ved jeg godt, men du er ikke ude for spawn, eller? Det ved jeg ikke, man kan ikke ødelægge. Vi er ude af spawn. Det er bare fordi, de har beskyttet det her sted. Hvor langt væk skal man så for at ikke have beskyttet noget sted? Meget langt væk. Dejligt med lidt koget. Det der havde jeg ikke lige forventet. Dejligt med lidt koget bøf. Eller hvad det er. Koget det hedder i hvert fald koget. Det hedder i hvert fald... Hey, det er PvP, Mikkel. Kom her. Vi løber for livet. Jeg er død. Det er flot løbet. Jeg tror ikke, de fandt dig. Nu skal vi huske at løje med, hvor længe vi filmer, så det ikke tager en evighed at uploade det. Men Mikkel, kan du egentlig huske, hvordan man gør det der, så det fylder mindre? Ja. Hvorfor har du ikke vist mig det? Det er jo bare at sætte den derind, så fylder den mindre. Jamen, hvordan gemmer man den så? Du skal bare gemme den. Jamen, det kunne jeg ikke finde ud af, så kan jeg ikke uploade den, når den er sådan der. Og jeg kan ikke finde ud af at forklare. Jeg er lige så dårlig til at forklare, som du er. Så må du bare vise mig noget. Og jeg lover jer, han er virkelig dårlig til at forklare. Mig? Ja, det der kommer ud af din mund, det ved jeg ikke. Det ved man aldrig. Se selv. Det er ikke det samme, det ved jeg aldrig, det ved jeg ikke. Det er ikke det samme. Nej, men du siger, at det ved du ikke. Det rager ikke dig. Nej, det rager mig ikke. Nå ja, husk også at abonnere på en, der hedder Jonathan 6405. Og en, der hedder Mikkel 1, 2, 3, 4. Det er jo dig selv. Et eller andet. Du skal reklamere på Jonathan. Det ved jeg godt, men reklamerer han på os? Okay, jeg har spurgt dem, om de vil reklamere på Jonathan. Okay. I kan også reklamere for Jonathan 6405, 6405. Har du ikke læst en halv time, Mikkel? Jo. Ja, jeg har fundet udgangen. Har du fundet udgangen? Nej, jo, selvfølgelig har jeg det. Udgangen! Udgang. Men der står en fed ko i vejen. Ham der jordmanden. Nej, det er en almindelig ko. Den er bare spist alt for meget. Wow. Wow. Rooms. Det går bare tilbage til mig. 10. Okay, jeg ser virkelig, virkelig langt. For trods af, at jeg har det der tini på. Okay. Jeg kan ikke se andet end vand eller vand. Yeah, så jeg prøvede at tilbage mig til dig, men det virkede ikke. Jo, det gør. Gør det? Ja, jeg skal bare lige ind på en ø, så jeg ikke drukner. Hvorfor skal jeg ind på en ø? Jeg er vigtigere end dig. Nej, du er ej. Hallo Mikkel? Ja? Du er ikke vigtigere end mig. Jeg skal lige sætte home. Man kan ikke ødelægge her alligevel. Kan du ikke? Hvornår kommer man ud af ødelægningszone? Lige nu synes jeg, at det her er en dårlig server.
På trods af, at jeg aldrig har været inde på den før. Men stadigvæk. Jeg synes, den er meget god, når man kommer ud for der, hvor man kan ødelægge. Så er det jo bare en normal server. Ja, men ja, okay. Men så er den jo stadig god, ikke? Synes du? Alle, der hedder Bo, synes alle server er gode. Luk røret, mand. Jeg hedder ikke Bo, så jeg synes ikke alle server er gode. For eksempel den, vi lige har været inde på og prøvet at filme, den var jo så dårlig. Der stod konstant, hey, vil du donere penge til os? Hey, vil du donere penge til os? Nej, egentlig ikke. Nej, ved du hvad? Det ved jeg ikke. Jeg har fundet et sted, hvor man kan ødelægge. Har du? Ja, man kan ødelægge lige herovre. Cobblestone. Det kan man få penge for. Jeg tilbage mig til dig. Nå, jeg skal slukke. Bye. Øj, scheisse. Så er jeg alene, tror jeg. Nej, jeg har en spade i baggrunden. Der gik jeg. Dumt skelet. Nå, Mikkel var kedelig. Han fik ikke lavet sin lektier. Så hans mor blev sur på ham. Det er surt for ham. Åh nej, jeg vil ikke dø. Så er hun sat. Det er svært at se. Selvfølgelig er jeg i gang med Hearthstone. Nå, jeg sætter lige home her og tager spawn. Det her går så bare. Der er nok ikke så mange, der synes, den er sjov, men jeg lægger alligevel lige pin i chatten, så I kan se. Kedelig server. Nå, jeg tror måske jeg stopper sådan lidt. Jeg prøver en hjemme kammerater. Sådan, nu prøver jeg at ringe Mikkel op. Og se om den stadig sådan. For højt. Sådan lidt, så. Åben. Hey, du skal dø. Dø. Kom her. Dø. Dø sammen med dig.
Vandfald! Jump! Hey, den her var træet inde i gør. Nå, lige nu. Der er ikke. Og tror jeg måske, jeg laver selvmord. Og så stoppe den video her. Og crap, jeg fangede. Crap. Sådan, jeg er fri. Fri! Det er dog, det skal løbe. Redstone. Kan vide, hvor lang tid jeg har optaget. Jeg tror måske, jeg stopper nu. Og se, hvor han har hus fører hen. Kister. Grisespawner. Juhu! Spawn så. Spawn. Spawn. Grisen spawner ikke. To etage efter vand. Går jeg i helvede. Nederlag. Nej, ikke mere. Jeg finder en zombie pigman, og så slår jeg ham ihjel. Og så vil jeg slutte videoen. Finde som bevægningen. Vej op. Au. Mangler mad. I need some food. Yuppie-hoo. Nu kan jeg gå langt sigt til. Ja, sådan fik. Dø, du grim. Dø med dig. Det er så.